Velkommen til i biblioteket. Nu skal vi høre noget om ekstremt højt og utroligt tæt på. Ja, den er skrevet af Jonathan Safran, og den er fra år 2005. Den er oversat til dansk af Jan Hansen, og den er sådan de der 350 sider-agtige, cirka. Og styr på det. Ja. Den handler om en lille fyr, der hedder Oscar, og Oscar han er 9 år gammel. Og der skete det, at Oscar mistede sin far i 9/11. Og han tænker rigtig meget på, hvordan den her far døde, om han hoppede ud, eller om han brændte, eller hvad der egentlig, altså hvordan han egentlig døde. Og så en dag finder han en mystisk nøgle, som han mener kan opklare, ligesom det her mysterie med hans far, med hvordan hans far døde. Og plottet er ligesom, at han så kommer ud på en lang rejse gennem New York, hvor han møder en masse forskellige mennesker, og ser en masse forskellige steder. Yes. Oscar, som er hovedpersonen, han er en lidt spøjsfyr. Han er 9 år gammel, men han er meget sådan her voksen i hans tankegang. Han kan lidt fransk, hvilket er lidt spøjst. Men han er mega målrettet. For eksempel når han finder den der nøgle, så er han sådan, og det er det jeg skal. Og han er en sjov lille fyr, men han er også rimelig fortabt og rimelig deprimeret over den her fars død. Og han tænker hele tiden på ham og minder han havde med ham. Og hver aften ligger han i hans seng, og så ligger han bare og tænker på hans mor, der har fået en ny ven. Og for eksempel det her med far, hvordan faren døde. Han er en meget skrøbelig person, og man føler rigtig meget med ham igennem bogen. Så. Yes. Bedstemoren. Fucking no, Så er der Oscars bedstemor, og hun det vil sige, det er farens mor, så det er hendes farmor. Hun har haft et lidt hårdt liv. Hun har været vidne til 2. verdenskrig. Hun kom fra Tyskland eller andet sted. Og hun flyttede så til USA. Der mødte hun så hendes søsters mand, som hun blev gift med. Og han forlod hende så senere, da hun fandt ud af, hun var gravid med Thomas, og Thomas altså Oscars far. Gennem bogen, der er hun er Oscars bedste ven, og det har hun været lige siden hans far døde. Yes. Oscar er lidt en af de eneste, hun har tilbage. Og hun er der ligesom altid for ham. Og de har deres egen lille verden, men de snakker i walkie-talkie, og de har sådan nogle skilte sæt op til vinduet. Hun bor lige over på den anden side af gaden. Og hun er ikke så meget med i bogen som sådan, men hendes rolle er ekstremt vigtig for historien, fordi hun er ligesom Oscars sådan sten. Altså hun er sikker gennem hele bogen. Og hun er ikke så meget med, men derfor vil jeg stadig sige, at hun er en hovedperson, fordi hun fylder stadig en del, på trods af hvor lidt hun egentlig er med i bogen. Yes. Så er der nogle breve med i bogen, som også fylder en del. De fylder alligevel et par kapitler. 7 tror jeg tallet til. Og de er meget kringlede. De er meget mystiske. Jeg synes måske de bliver lidt for mystiske og syrede. Og det er sådan nogle slags gåder. Men til sidst i bogen så fletter de sig sammen, og så giver det hele meget bedre mening. På den måde har de en meget god. De tilføjer sådan lidt mystik i bogen, og sådan lidt spænding. Man er sådan lidt, hvad fanden består det der? Hvad betyder det? Agtigt.